Vi har om reklamer og reception, og reception betyder modtagelse, og der har været øget fokus på, hvordan reklamerne modtages, og hvordan de påvirker vores adfærd til at købe et bestemt produkt. Det traditionelle tv-medium har i dag større effekt, end når det gælder reklamer i forhold til internettet, som er det nyere medie. Og i forhold til reklamer har en undersøgelse fra 2006 vist, at 71% af danskerne snakker mere om tv-reklamer, end de snakker om reklamer på internettet. Traditionelle medier og nye medier. De traditionelle medier er kendetegnet ved envejskommunikation. Det er f.eks. fjernsyn, aviser, radio osv. Nyere medier er ofte kendetegnet ved tovejskommunikation eller flervejskommunikation. Men i dag kan de traditionelle medier også inddrage tovejskommunikation. Dette sker blandt andet ved, at seerne har muligheden for at ringe eller sms'e ind til programmet. Nyere medier virker ofte også demokratiserende, da de inddrager større grupper, så alle får del af det, i stedet for at det bare er eliten. Envejskommunikation er, når kommunikationen går en vej, og seerne ikke har mulighed for at deltage. For eksempel er avisen en envejskommunikation, da de inddrager læsernes holdninger og meninger. I dag er det mere moderne at inddrage tovejskommunikationen, da seerne har mere mulighed for at deltage, og dermed er der sket en demokratisering.